Velkommen til. Mit navn er Erik Borg, og jeg er medejer af daytrader.dk og også jeres vært i aften, hvor vi har besøg af trader Steffen Andersen til en snak om under overskriften Skarp handel med danske aktier. Jeg må sige, at jeg har glædet mig utrolig meget til i aften. Det her webinar er nemlig en del af vores nye forløb på daytrader.dk med titlen Danske Trader med Succes. Og i den forbindelse er vi stødt på aftenens oplægsholder Steffen Andersen, som vi ikke har haft webinar med før. Normalt når man trader med kort tidshorisont, så benytter man sig jo af gearede, som regel i hvert fald, gearede såkaldte CFD'er, og så handler man typisk valuta, råvarer eller indekser. Men Steffen, han gør noget ganske andet. Han køber og sælger simpelthen gode, gammeldags danske aktier, og det synes jeg personligt er utroligt forfriskende og også rigtig spændende at kigge nærmere på. Så med de ord, så vil jeg egentlig bare høre, Steffen, er du der? Det håber jeg, fordi goddag. Du er jo... Ja. Goddag. Det er jeg. Altid også. Vi kan se dig, og vi kan høre dig. Jamen, som sagt, så hedder jeg Steffen Andersen, og jeg startede med at daytrade den 1. juli 2022, og den 31. december sidste år havde jeg realiseret et afkast på 70%. Jeg har ikke haft en måned med et negativt afkast, siden jeg startede. Jeg handler kun C25 aktier, og jeg shorter ikke. Og jeg er så blevet inviteret til det her webinar i aften for at fortælle om, hvordan jeg kom ind i trading og hvordan jeg griber det an. Og så vil jeg gennemgå den strategi, som gav mig over 70% på 6 måneder. Og lidt baggrund, så er jeg fra Aarhus. Jeg er uddannet datafagtekniker på Aarhus Teknisk Skole. Jeg arbejder med IT-infrastruktur på fuld tid, og det har jeg gjort i over 20 år. Og min tilgang til det, der tænkte jeg meget over, hvad min vinkel skulle være på det her trading. Jeg kunne læse og se, der var mange forskellige måder at gøre det her på. Og nogle af de spørgsmål, jeg stillede mig selv, det var, hvordan vil jeg trade? Skulle det være scalping, day trading, swing trading, position trading? Der er masser af forskellige måder at gøre det på. Så i modsætning til andre, der søger volatilitet, så er jeg faktisk gået i modsat retning. Og det er derfor, jeg har valgt kun at trade C25 aktier. Så herefter så begyndte jeg jo selvfølgelig at lede efter de mest volatile aktier i C25. For selvfølgelig, der skal jo være svingninger og aktivitet på daglig basis for at kunne daytrade og tjene penge. Så begyndte jeg at regne på, hvor stor en kapital der skulle til for at tjene, lad os sige, 2.000 kroner på en handel i de opsving, jeg så i aktierne. Og min plan, den har aldrig været at være Tom Haugaard-rig, men bare fortsætte min nuværende levestandard. Så hvis jeg tjener ca. 2.000 kroner om dagen, og min kapital er stor nok til at lave 3 forsøg om dagen, jamen så kunne jeg faktisk tjene nok til at leve af det. Og så når jeg ikke gad mit arbejde mere, så kunne jeg bare sige op. For der er en ting, der er sikkert, og det er, at jeg kommer ikke til at være på arbejdsmarkedet til jeg er 70. Og det er en af de ting, der driver mig. Et par eksempler, som er rigtige handler, ikke også? Vi har et, RSI'en, den er under 30, den ligger her og raller. Det er næsten RSI, der er divergence, men ikke helt. Den kører lige ud, men den falder stadigvæk. Og så når vi et supportniveau, og jeg får et bullish candle. Jeg har increased volume. I kan se den bar her, der stritter op over alle de andre, så der er nogen, der handler her, ikke også? Jeg går ind, den stiger. Mit target, det er dagens pivot point. Den når den ikke, den går ned og laver en dobbelt bund. Heldigt. Men stadigvæk, den holder supportniveauet. Hvis den var gået ud af supportniveauet, var jeg ude. Og den fortsætter op til dagens pivot point og går faktisk igennem her også. Men jeg er ude her. Igen, de små opsving. Så, det var sådan set den strategi, jeg har benyttet mig af de første 6 måneder, hvor jeg handlede meget mekanisk. Så begyndte jeg i januar 23. Så begyndte min strategi at udvikle sig lidt. Min mekaniske strategi, den udviklede sig til en mere subjektiv måde at handle på, hvor jeg benytter flere forskellige faktorer samtidigt som signaler. Og det giver mig et billede af, hvilken retning markedet sandsynligvis kunne være på vej hen imod. Men det har altså resulteret i, at jeg har en endnu højere hit rate i dag end sidste år, og den er over 95% nu. Jeg taber stort set ikke nogen handler, og der er selvfølgelig handler, der stadigvæk går imod mig, men det betyder tit kun, at handlen var lidt længere. Jeg har stadig regler for, hvornår jeg går ind og ud af markedet. For eksempel holder jeg kun en handel maks. En nat, og derefter går ud af handel med et revurderet tab. Og så må I se nogle gange også samme dag, hvis den ikke lige opfører sig, som jeg forventer. Og den her måde, jeg er kommet frem til at handle på, den passer perfekt til min personlighed. For som sagt har jeg meget svært ved at tage tab, som så mange andre har. Og derfor har jeg designet min strategi og udviklet den, så jeg ikke tager ret store gevinster, men til gengæld, jeg vinder stort set hver gang. Det har taget mig lang tid.
for at finde frem til den her metode. Og det kan godt være, at det ikke lyder af mig, når jeg siger, at han er studeret marked i et år, men det har været meget koncentreret. Jeg har fået en god erfaring med tiden, og jeg har fulgt markedet tæt. Jeg har analyseret aktierne om aftenen og i forskellige timeframes, let efter flere fællesnævnere, som kunne udvikles til strategier og signaler. Og der er jo rigtig mange måder at gribe det an på. Men at udvikle en metode selv, der passer ind i ens personlighed, det vil altid være min anbefaling. Og det er mit sidste og mit vigtigste princip i min trading. Og det er afgørende, hvis man vil være profitabel i markederne, mener jeg. 100% forstår den strategi, man udøver. Det giver mig fuldstændig ro i maven, og nu ved jeg, at jeg kan leve af det her, for jeg har fundet en måde, jeg kan være i det på. Og det er det vigtigste i trading ud fra mit synspunkt. Det har hjulpet mig til at kunne holde mig til min strategi, og det kræver research, studie, hårdt arbejde. Det kræver udvikling og optimering af ens strategier. Det er bare at blive ved. Det virker. Det kan jeg skrive under på. Jeg har tjent mere på min trade, end jeg gør på mit job. Jeg har tjent 188% af min løn indtil videre i 23. Okay, Steffen, kan du lige her på til sidst fortælle om en handel, som du er rigtig stolt af? En eller anden en fed handel. Har du sådan en? En som du husker tilbage på? De eksempler, I så, det var en rigtig fed handel. Så var der en, jeg blev heldigvis ramt rigtigt. Det var, jeg handlede et regnskab i år, og det var Ambus regnskab. Og der tjente jeg over 50.000 på den handel på 5 minutter. Det var altså vanvittigt. Og jeg gik for tidligt ud. Så du kunne have tjent mere? Ja. Det kunne jeg. Det var, jeg rystede resten af dagen. Det var fedt. Jeg tror, vi også ville udspise den dag. Okay, Steffen. Vi er gået en lille smule over tid, men jeg synes, det har været helt vildt spændende og rigtig fedt, at det handlede om rigtige aktier i stedet for CFD'er og Forex og indekser den her gang. Så det skal du have tusind tak for. Jeg er blevet meget inspireret, og det kan jeg se, at der er flere derude. Jeg skriver tak, Steffen, udråbstegn.